Hej Kasper, vi har lavet et instrument. Vi vil lave instrumenter med flasker. Det fungerer med, at vi puster hen over flasken, og det vil så lave vibrationer, svingninger af lyden inde i flasken, og det vil så lave lyd eller resonans. For at lave resonans i en halvåben rør, og vi leger flasken i halv. Det er ikke en perfekt cylinder, men det er ligesom et halvåben rør. Så vil den ligesom danne de her bølger, hvor vi har knudepunkt her, og så og den kan godt lave flere buer, men vi tager bare holder mest øje med grundtonen, så når den laver en enkelt bue, så når enden er lige med 1, fjerner den lige igen. Så vi ville gerne have forskellige toner med vores med vores instrument, med vores flasker. Så vi googlede forskellige toner, som eksempel D4. Så for at regne ud, hvor langt vi kunne hælde vand i, for at ændre længden lyden bevæger sig i, for at få forskellige toner. Så for at finde ud af, hvilke toner vi skulle have, så startede vi med at finde formen for lambda, hvor at i et halvåbent rør, så bruger den her form, lambda over 4. Og her er n lige med 1, fordi vi går efter grundtonen. Og så skulle vi så også for at kunne finde, at vi skulle have frekvensen. Det er frekvensen, der afgør tonen. Så googlede vi dette frekvensen, og vi fik frekvensen for eksempel D4. Og den beskrives hvor V hastigheden er lyd i atmosfærisk tryk ved 20 Celsius, lige med lambda frekvens. Og så for at kunne få det her, så skulle vi isolere lambda, så vi dividerer med F. Og så har vi så sat det ind på lambdas plads, så vi for at finde længden. Da vi kender både ved den her, kigget vi i bogen, og der stod, at den var lige mod 343. Og frekvensen kender vi, fordi den specifikke tone, der fortæller sig om frekvensen vi har. Det fandt vi på Wikipedia. Så skal vi bare sætte det gang n. I det tilfælde så ved vi, at det er 1 minus 1. Og det her, det ved vi, at det er bare samme som 1. Over de 4, og så har vi sat det her på lambdas plads. Vi F, og vi kender også godt faktisk ud, at det her det er 340. Og så kunne vi så regne det ud, hvor lang længden skulle være i flasken. Så flaske, den så cirka sådan her ud, og den var 27 cm i alt. Og så kunne vi så have vand i. X, og det ville ligesom trække fra jo. Og så skulle vi så prøve at få det tilbage i længden til at passe, hvad der står her. Så for eksempel D4, den skal være 0,29 meter, altså 29 cm. Og det kan vores flaske ikke spille, fordi den er ikke lang nok. Men den kan godt spille G4, hvis vi hælder en smule vand i, så at L bliver til 21. Og det har vi så gjort for mig sammen, så vi fundet længden, hvor vi skulle have lige for at få lydene. Det passer ikke perfekt, som jeg nævnte tidligere, fordi at det er ikke en perfekt cylinder. Så vi er klar over, at der kommer ikke til at være helt perfekt. Nu vil vi gerne vise jer videoen, hvor vi spiller. Vi optog lydene fra flasken, og i den her flaske, den skulle genskabes i 5, hvor vi kiggede på sound pressure over 5 sekunder, og vi har også kigget på amplituden og frekvensen, og vi kan se, hvilken frekvens at resonansen rammer, fordi amplituden stiger så meget. Det er kæmpe store et i starten, det har været grundtonen, altså hvor den laver en enkelt bue, og så kan vi se lidt til højre, er der en til, hvor den nok har været med 2 bølger. Vi optog forskellige flasker og satte dem ind her, og deres frekvens. Så vi har sat længde ind på x-akse, og så frekvensen de havde på y-aksen.
og sat dem ind her, og så har vi brugt regression til at finde ud af, hvordan vi bedst beskriver dem. Og der går på har lavet den her omvendt proportionelle, hvor at A, eller den øverste, den i øverste er 41,75. Vores regninger var 85,75. Så den passer ikke helt, men i begge to er omvendt proportionelle. Altså vil du sige, at i takt med at x stiger, så falder y. Så er det tydeligt, at en antagelse af, at vores flaskecylindre er ikke korrekt, fordi den er skudt lidt fra. Men det er heller ikke helt forkert. De passer den samme type, begge to omvendt proportionelle. Det er bare tallet anderledes. Så ja, det er faktisk lidt det forventede. Vi vidste godt, at det ikke var en perfekt antagelse. Og det var vores forsøg med musikinstrumenter.